Hej, jeg hedder Anita Butte og er mentaltræner, samt jeg har firmaet Mentalt Positiv. Jeg står her ved siden af Iris Ingelund, som er founder og CEO for Play Your Talent-programmet. Play Your Talent-programmet, det er jo noget, du kommer igennem, når du kommer i forløb hos mig, fordi at jeg går direkte ind og ser via det program, hvorfor du mistrives. Faktisk på figuren her bag ved mig, der illustrerer det, når du kommer ud af flow-linjen. Og flow-linjen, det er jo, hvor du har gang i dine talenter, som Play Your Talent går spot on på. For eksempel her, lodret, der er det dine ressourcer. Dine ressourcer er sådan noget som din tid, det er din energi, det er kompetencerne, der er i spil på dit arbejde. Og den vandrette linje, det er kravene fra omverdenen, kravene fra dig selv af. Blandt andet stiller du urealistiske høje krav til dig selv og omverdenen. Det er jo sådan noget som chefen, kollegaerne og familien. Her i midten, der er det jo så flow-linjen, og det er jo så her, hvor talenterne er i spil. Og lige så snart, at du kommer uden for talenterne, så er det her, at mistrivelsen opstår som tristhed, stress, irritation. Det kan være sådan noget som øget sygefravær. Men jeg vil faktisk gerne spørge dig, Iris, hvad er det, der er så godt ved Play Your Talent-ampen? Fordi jeg vil så sige, min aha-oplevelse blev, da jeg stiftede bekendtskab med det. Jeg har jo selv stress på mit CV. Og da jeg så din talenttest, så kunne jeg jo se, at jeg havde slet ikke mine talenter i spil. Da jeg fik stress på min arbejdsplads, der havde været en omrokering. Så jeg synes virkelig, det er genialt, og det er derfor, jeg så sindssygt gerne vil arbejde med det med mine klienter. Men det der jo er en del af det, det er jo forklaringen, som du lige selv nævner her, at når man pludselig ser det og holder det op mod de opgaver eller den rolle, man sidder i, og finder ud af, at man slet ikke er i spil, så er det, man fuldstændig naturligt oplever en større tristhed og stress og irritation, fordi vores talent er koblet sammen med meningsfølelsen og succes, som opbygger selvtillid og selvværd. Så hvis du ikke får noget, stimulans, så vil du stille og roligt miste meningsfølelsen og faktisk også oplevelsen af selvtillid og selvværd. Så derfor er det virkelig vigtigt, at vi er opmærksomme på, hvad er det for et talent, vi har. Vi har jo forskellige talenter. Hvad driver mig? Hvad er min drivkraft? Hvad har jeg brug for? Og så holder det op imod den ramme, man sidder i, og de opgaver osv. Fordi så kan man også skrue på tingene. Fordi når man gør det, så kommer man ind i den her flow-test, hvor man føler, at nærmest tiden forsvinder. Man oplever højere energi, man oplever arbejdsglæde, man oplever motivation, og man oplever effektivitet. Og faktisk også 3 gange højere livskvalitet. Det er en del af det, og jeg har også prøvet at sidde med noget, hvor jeg pludselig blev sat ud af spil, og hvad det kostede. Og der går ikke lang tid, før man begynder, den første restløshed kommer. Og det er jo, hvis du ikke reagerer på det, så går der jo over noget tid, så ender du i nogle situationer, der kan være rigtig svære at komme ud af, og det er jo det, du så hjælper folk ud af. Ja. Så derfor er det jo et fuldstændig genialt sådan samarbejde i, at du kan tage det her og hjælpe til at forstå de her elementer, så man hurtigere kan komme tilbage og blive glad igen. Yes, så kom i forløb hos mig. Jeg bruger mentale værktøjer og talenttesten til at guide dig ud af mistrivsel og hjælpe dig til at finde balance igen i din hverdag. Jeg glæder mig meget til at hjælpe dig.